Tror jeg begynder at blive stille og roligt klar til turen. Vi kan se her, taskerne er pakket. Det hele skulle meget gerne være i orden, så nu må vi se, hvordan det går. Look at all those sheep! Bæh! Til mig. Det er det nemmeste nogensinde det her. Woo! Let's go! Så markerer den her sidste lille, det her sidste lille klip, afslutningen på dag 5. Jeg har fået et cykel sat fint op, badbukser og teltet selvfølgelig. Jeg har rodet det lille område, vi har med aftensmad der ved skolen. Og så hvis vi tager et lille kig herind, har vi alle mine tasker der. Jeg går lige at organisere mine ting. Og så der er mange myg, så jeg kan ikke holde til at gå for lang tid. Der skal jeg sove, jeg har dit lagen, mine ting, så jeg skal bruge løbet af natten, og ja. Jeg glæder mig, så jeg har købt sådan en, jeg ved ikke hvorfor, altså det var bare et rundt brød, og så tænkte jeg, det ser sjovt ud. Jeg ved ikke hvorfor, jeg havde bare lyst til at spise et rundt brød, så jeg vil spise et rundt brød. Men ja, det har været simpelthen så varmt i dag, som jeg regner med. Det har været 31-32 grader hele dagen, så det er, jeg har drukket rigtig meget vand. Men alles gut. I morgen er dag 6. Jeg skal cykle cirka 100 igen, og ja, det glæder jeg mig til. Træt, men tilfreds. Det dårligste måltid mad. Tyskland, det tyder godt. Det tyder rigtig godt, Tyskland. Man roter krakauer. Alrighty, så er der sat op til mad. Masser af mad. Jeg var sulten efter en lang cykeldag. Jeg snakker lige med ejeren. Han hedder Khadjon. Det var så hans kone, jeg betalte for at bruge ham. Det var en lidt sjov samtale, vi havde, fordi han taler ikke rigtig tysk. Han taler egentlig kun hollandsk, og jeg taler sådan halvt tysk. Og engelsk, men han taler nærmest intet engelsk. Så det var sådan en konstant samtale mellem, at man hver gang vi prøvede at forklare hinanden et eller andet, og så forstod man det lidt, og så var man sådan, ah, okay. Og så hvis der var noget, man ikke forstod, så var man begyndt med sådan at pege sådan på sine fødder, og så siger man, jamen,
Jeg ved ikke, okay, jeg kan ikke lige komme et eksempel. Whatever. Man er nødt til at sådan forklare tingene på sådan en helt anderledes måde. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god måde at lære at kommunikere med folk, som man egentlig i strengt taget ikke rigtig kan kommunikere med sprogmæssigt. Så er man nødt til at gøre det med kroppen. Så det var sgu hyggeligt samtale. Det var helt rart at snakke med en person i længere tid. Men ja, jeg føler mig faktisk ikke så ensom længere. Jeg tror, det svinger sgu lidt, når man rejser alene. Så nogle dage kan man godt tænke, okay, det kunne være lidt rart at rejse med andre. Og så andre dage, så tænker man, det er faktisk meget dejligt at være alene. Og, altså, kunne gøre alting i sit eget tempo. Slå teltet op i sit eget tempo, lave mad, cykle i sit eget tempo især. Det synes jeg er virkelig dejligt. Så der får du det ulempe ved at rejse alene. Jeg vil sige, ja, jeg har ikke lyst til at sige, at der er flere fordele end ulemper. Det er en anden måde at rejse på. Nå, jeg vil lave noget mad. Det var en lidt lang monolog, men ja, jeg skulle da lige fortælle, hvad der var sket. Og i øvrigt er der en trampolin derovre. Jeg tænker, det kunne da være mega fedt at hoppe lidt på trampolinen. So I just found these two guys. This is, what's your name? Hans. Hans and? Hugo. What's your name? Hugo. Hugo. Yeah. And they have these awesome bikes. And they're planning on going to, what, from Canada? From Banff. From Banff, Canada to Mexico in August. And it's called the Great Divide Mountain Bike the Race. Holy moly. And they've got the same bags as I do, the Ortlieb fork pack. So we're just discussing some equipment. But it's crazy, 4,500 kilometers. Yeah, 50,000 altitude meters. 50,000 altitude meters. Yeah. This is the last video of Hans and Hugo alive. Yeah. Så tror jeg sgu det lykkes. Jeg tænker lige Paris i. Det må betyde Paris. Very nice. There we go. Easy peasy. My friends, here it is. Arc de Triomphe. Oui, oui. Nu må vi se, skal man bare cykle rundt? Skal man bare gøre det? Hvis jeg kan. Fuck! Let's do this. Hey buddy. Jeg kommer lige ind her. Tak for det. Tusind tak, jeg kommer lige. Ja, yes. Så kommer jeg bare lige forbi her. Og så bare lige mellem bilerne her. Tak for det. Tusind tak. Ja, nu kører vi den her vej. Det er i orden. Det kan vi godt sige. Jeg følger bare med strømmen nu. Det er fint. Jeg får kuldegysninger, det her. Åh, det er så skørt. Der er ikke nogen lyskryds, mand. Fuck. Yes, okay, nu skal vi ud. Vi kører ud. Hej alle sammen, jeg vil gerne ud, tak. Tak for det, nu tager jeg ud. Ja. Jeg kommer lige igennem her, tak for det. Tusind tak. Tak. Hov, undskyld mig, jeg kommer lige igennem her, ja. And that's how we do it. Easy peasy. Woo! Damn. Der kom jeg fra. Og så kan man se kæmpe ørkenlandskab. Lad os komme til top. Jeg tænker, det kan være lidt sjovt bare at prøve at løbe ned. Åh, jeg har så lange ben! Jeg ved ikke, jeg tør godt lige nu. Min ben er så fucking lange. Min halve ben. Det gav en nem løbetur ned ad bakken. Okay. Det er jo meget nemmere at komme ned, end det kommer til at være at komme op.
Men bare nyde det. Wow, vi har fået en lille gave her. Lille bonusreparation aften her. Det er sgu da dejligt. Det er jo faktisk turens første ægte reparation. Jeg ved ikke, om det rigtig kan tælle som en reparation. Det er jo egentlig bare at stramme nogle bolde, der er blevet lidt engelsk at løse. Jeg synes også, det var begyndt at rasle, da jeg cyklede. Jeg tænkte, nå, det er bare en del af turen. Men det kan man altså godt lige ordne. Det er vigtigt, når man er afsted på sådan en tur her, at man altså har noget værktøj. Det er min ene reparationstaske, så har jeg også i sadeltasken. Men altså, der er mange ting, som uforudsete hændelser kan ske. Be prepared. For eksempel, så kan ens forkpack blive løsnet. Tænk, hvis jeg ikke havde multitool. Så skulle jeg lave en 4 mm umbraco-nøgle ud af en pind. Det tror jeg ikke, jeg ville have så meget at sige. Okay, så sker det. Overvejer lige den her cykeltan. Det er sådan, man ser ud, når man har cyklet lidt for meget i varmt vejr. Jeg har aldrig prøvet noget lignende i mit liv. Den her bakke virkelig. Oh, fuck. Jeg kan slet ikke se, hvor stejt det er. Måske så brokker jeg mig bare. Måske er det slet ikke stejt. Jeg slår kameraet nu, så jeg kan cykle videre. Åh, det her kommer jeg til at mærke i morgen. Jeg er lige gået ud på vejen for at filme det her. Damn! Alright! Take a look at this! Oh. Like that. Oh. Come through. Spaniard. Yes. Goodbye, friends. I hate you. Jeg kan godt lide jeres croissanter og jeres pande chokolade. Men resten kan jeg ikke lide. Det regner kun en lille smule. Nej, jeg har slet ikke prøvet så meget regn. Det er første gang på turen, det regner så meget, så vidt jeg husker i hvert fald. Men velkommen til Baskerlandet. It rains. Lige bremse lidt her. Bare rolig, mor. Jeg har styr på det. Oh, fuck. Jeg tager styr på det. Oh. Holy scheisse. Ha!
skarp sving. Jeg tror jeg lige, det bremser lidt. Bam, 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 bam. En nedkørsel. Alright. Alrighty. Så jeg kommer afsted på den anden sidste dag på den her lange, lange tur. Det er 115 i dag. En del op ad bakke. Jeg skal først 300 meter op, og så kører jeg lidt ned, og så skal jeg op i 900 meters højde bagefter. Så det skal nok blive en interessant dag. Men jeg starter tidligt, og jeg har lige sagt farvel til Manuel Rosamari. Og jeg glæder mig til dagen, der kommer i dag. Så er det rent faktisk sket. Jeg har punkteret. It's flat. Jeg tror ikke, det er nogen stor punktering, fordi det kommer ikke så hurtigt ud i luften. Jeg troede faktisk virkelig, at jeg kunne klare hele den her tur uden at punktere. Men selvfølgelig på den sidste dag skal jeg lige punktere. Men det skulle heldigvis ikke være så svært at fikse. Så det kan være, at jeg lige laver en timelapse af mig, der fikser en punktering. Så er jeg i gang med turens sidste etape. Der kører over Ebro-floden lige nu. Jeg skal ud i ørkenen. Jeg ved ikke hvorfor, men min spanske familie har valgt at bosætte sig ud i en ørken. Det er i hvert fald meget varmt. Så jeg glæder mig. Sidste dag på hele turen. Det er altså crazy det her. Og der er en bil lige bag mig, så jeg står med at filme. Så er vi klar til at modtage Alexander. Jeg har kørt fra en måned siden fra Roskilde. Og så har han kørt via Vordingborg, Rødby, Feberen til Hamborg, Bremen, videre Ruhrdistriktet til Holland, over Belgien. Til Paris, gennem Champagne til Paris, videre ud af Tours, Orléans, Loire-floden til Atlanterhavskysten. Der har han kørt til Médoc-regionen, videre over Saint-Quentin med Dune de Pilat, ind San Sebastian, Baskerlandet, videre ind over bjergene til Rioja, langs med Ebro-floden, Aragon. Og nu kommer han til Tarazona. Tror jeg sgu, jeg kan se den. Vi står lige hernede på enden af vejen. Olé, olé, olé. Alejandro, Alejandro. Olé, olé, olé. Alejandro, Alejandro. Olé. Muy bien, cariño. Hola. ¿Qué tal, guapa? ¿Y tú? Aquí estoy. Muy bien. Qué con. Hala, ponte esto así. Hay que ponerte esto. Mira, que están los regalos y yo te traigo otro regalo. ¿Qué pasa? A ver. Mira lo que le traigo yo. Para que lo pongan la bici. ¿Qué tal? Bien. Muy bien. Muy vale. Bien. Ahora tienes hola. Esto para poner en la bicicleta. ¿En la bicicleta? Vamos allí, venga. Hola. Hala la sombra. ¿Qué tal todos? Mira, esta es bien. Sobrina de Juan. Hola, este es ¿qué mi tal? Se llama Andrea. De Dinamarca. Yo vengo de traje a buscarte. Hola, guapo. ¿Qué tal? Muy buenas. ¿Qué tal todo el bien? Alcalde de Tarazona. Sí. Oye, ¿qué tal? Hace un poco calor, muy cansado, ¿eh? Mucho sí. Calor, ¿eh? Hola, venga. Pero aquí vienes estoy. Sudando. Ven aquí sí. A la sombra que está en boca. Ay, qué macho te quedes. Oh, ¿cómo no va con la bicicleta? Oye, oye, qué guay. Ay, ay, ay. ¿Contento? Alright, så jeg kommer til Tarazona. Jeg kommer ind i lejligheden. Ja, det er min søster. Jeg savner Patricia rigtig meget, min søster. Så
Så det var sgu det for turen. Det var en måned på cyklen. Det endte med at blive 2.700 km, men i videoen så vil der nok stå 2.500 eller et eller andet. Jeg cyklede lidt mere end det, fordi man laver lidt afvigelser for ruten og sådan noget. Men det var sgu det. Så har jeg været i bad, nu er jeg ren, og jeg er godt humør. Og der har jeg Patricia. Okay, turen er hermed slut.